Yes, og jeg vil så fortælle om innovationsprocessen, de forretningskoncepter og digitalisering, som ligesom kan påvirke de forretningsmodeller øh, i forbindelse med den artikel. Yes, det første jeg skulle, det var, jeg havde til opgave at redegøre for de innovationsproblemstillinger, som rejses i artiklen. Og det er, man kan ligesom starte med at sige, at mange danske virksomheder ikke tager digitalisering til sig, og ofte herunder, at de ikke implementerer det i deres forretningsmodel. Det kræver ikke blot, at man har et par IT-systemer i forretningsmodellen. Det er, at man gør enten de processer, de produkter, øh, eller eller nogle andre aktiviteter i virksomheden digitale. Yes. En anden problemstilling, det er, at man ikke at man fokuserer på at ændre i den gamle forretningsmodel, frem for ligesom at skabe en ny digital forretningsmodel. Og det bliver det også nævnt, at man bør ligesom skaffe en ny forretningsmodel, man bør bygge på den, en ny en, fordi at du bringer digitalisering til virksomheden, og du skaber også en ny kulturel transformation i virksomheden. Derudover er et meget centralt problem også, at der er for let kendskab til fremtiden. Jeg mener, at disruption og markedsomvæltning ligesom kan ramme alle brancherne, i hvert fald rigtig mange eksempler her i Danmark, som jeg også vil komme lidt ind på lidt senere. Yes. Bør danske virksomheder have fokus på en lineær innovationsproces, eller skabe nye forretningskoncepter? Og for ligesom at svare på det, så kigger man indledningsvis på det eksempel, som der bliver nævnt i artiklen, om hvorvidt det ligesom udvikler sig en lineær udvikling og en eksponentiel udvikling. I den lineære udvikling, der taler man ofte om, at det er 10-15%, som eksisterende virksomheder, de udvikler sig om året. Tager man en digital virksomhed, som har digitaliseret mange af aktiviteterne i virksomheden, altså en teknologibaseret virksomhed, så vil en fordobling hver andet år finde sted, hvilket er væsentligt mere end 10-15% om året. Den amerikanske topchef i artiklen, han giver nogle råd til, hvordan man ligesom skal tage digitalisering til sig, og hvilke fordele den ligesom har. Hans begrundelse for, hvorfor man bør tage digitalisering til sig, er blandt andet fordi, at man ligesom ønsker at eliminere de her omkostninger, som ellers vil ikke have været der, hvis man nu benytter sig af digitaliseringen. Det gør selvfølgelig, at man får billigere løsninger, services, produkter, som forbrugeren ligesom kan have til gavn af, og for den value proposition, den værdiskabelse, man skaber for kunden, er nu meget bedre. Derudover, som jeg nævnte tidligere, så er der også en hurtig udvikling i virksomheden. Man udvikler sig frem mod et fremtidigt mål, og det er ofte nogle mål, som ikke kunne lade sig gøre i en lineær udvikling. Yes. Et konsulentfirma i Silicon Valley i USA, topchef, et dansk konsulentfirma, nævner hun, at hun oplever, at mange af de virksomheder ikke har forstået, hvad digitalisering egentlig går ud på. At de ikke har taget det til sig. De har ikke implementeret det, hverken i deres forretningsmodel, eller i nogle af de aktiviteter, virksomheden nu opererer med. Og så påpeger hun også, at digitalisering er kommet for at blive. Det er ikke noget, som forsvinder i løbet af de næste 2-3 år. Det er noget, der kommer for at blive, og det bliver ligesom sagt på baggrund af, at der ikke på nuværende tidspunkt findes noget, som kan erstatte det i fremtiden. Og for at fortælle lidt om, hvorfor de danske virksomheder bør tage det til sig, så er det ofte på baggrund af, at de kan blive disrupted på deres branche, som jeg vil komme med et eksempel på lige nu. Yes. At danske virksomheder er udfordret på deres innovationskompetencer.
Og der på baggrund af analysen, der snakkede jeg lidt om, at det var meget vigtigt for dem at tage digitalisering til sig, fordi at der er en masse fordele, som ligesom kommer med det, og ligesom kan give nogle konkurrence parametre, som kan operere med i branchen, og derved øh, være markedsleder. Yes. Jeg har nogle eksempler på, hvilke brancher, som ligesom er blevet ramt af en disruption eller markedsomvæltning. Og der er der et klassisk eksempel med Netflix og Blockbuster. Førhen, der kunne man lege en DVD, en film for 40 kroner, hvor det ofte foregik på 2 dage. Altså man lejede den, og så kunne man ligesom nyde den film i 2 dage, og ligesom skulle aflevere den tilbage. Der var en meget besvær med det, netop fordi at man skulle rejse op fra sofaen, skulle ned i den lokale butik, leje filmen, betale for den, tage hjem igen, sætte den til. Når den film så var set, så skulle man ned i butikken igen, aflevere den og hjem igen. Altså det tog virkelig meget tid. Og det som Netflix gjorde, det var at de samlede det hele et sted. Samlede betalingen et sted, samlede alle film og alle serierne et sted. Og der var ubegrænset antal af film og serier, man ligesom kunne se på Netflix. Det var en platform baseret koncept, hvor det hele var samlet et sted. Yes. Et andet eksempel, det er DVD'er og Spotify. Det samme eksempel med Netflix og Blockbuster. Der skulle man også ned i butikken, købe DVD'en osv. Men med Spotify, der har man igen samlet alle de musiknumre, alle de playlister et sted på en platform for en pris. Det som er fællesnævner for de to eksempler, det er, at det er nogle billigere løsninger. Det er meget billigere at se film og høre musik på Spotify i forhold til de andre eksempler. I forhold til hvor mange musik man lytter til, og hvor mange film og serier man ligesom ser. Derudover er der ligesom nogle lavere omkostninger forbundet med dem fra virksomhedens side, som kan tage gavn for dem. Derudover er der en nem tilgang, og bekvemmeligheden den er også på et højt niveau, netop fordi at det kræver kun at man logger sig på med et aktivt abonnement, og ligesom kan streame de her film og serier, eller musik for den sags skyld. Det som er meget centralt her, det er at det behov som får dækket, det ikke kræver ejerskab, det kræver blot adgang. Det ser man også med deleøkonomiske koncepter. Det kræver ikke, at man skal købe boremaskinen, fordi det er kun hullet, der er behov for. Yes.